Hygge hejsa og velkommen til endnu en video her på kanalen. Den her gang der er det afsnit 4 af min hygge trucking, og vi skal så lige have fundet en rute mere, vi lige kan køre i, men vi stadigvæk skal spare op til den lastbil, vi så skal have købt. Så vi skal lige ind i fragtcenter her engang, og så ind i hurtige jobs. Og hvad har vi ellers af små kort ruter? Den er, kun på den er jo ikke så langt, men jeg skal igennem Belgien, der er betalingsaløjer. Men det er jo så en Renault, og vi skal vel prøve at køre i en Volvo. Det synes jeg da næsten, vi skulle. Den lyder faktisk også pænt, og jeg skal også igennem Belgien. Det er også kun en lille kort tur, så det prøver vi lige. Vi tager skis med det, vi tager skis med det job der. Så at jeg har pillet grafikken en smule ned. Så at sådan så at det kører en lille smule mere smooth. Så jeg synes bare, at vi skulle se at komme i gang. Jeg kan se, hvor fanden skal vi så ud hen her? Hvad skal vi ud der? Fordi det er nogle gange, det kan altså godt være svært at finde ud af, hvor man lige tager skal ud hen. Fordi lige præcis her har jeg ikke prøvet at køre ud. Men nu skal vi jo heldigvis ikke så langt. Ja, jeg ved godt, at grafikken måske ikke er nær så flot, som den plejer, men jeg tror godt, du lige overlever den her video. Åh, sig det løgn, mand. Du må hellere lige aktivere det spejl der. Ja, det er sikkert nok nogen, der lige skriver til mig på Skype. Ah, det var da fantastisk! Åh, det var en blokvogn. Åh, der kører vi over. Ja, det var taxagrønt. Arh, det kører da ikke lige for mig lige nu det her. Nu må jeg lige koncentrere mig. Det må simpelthen være varmen. Åh, lad os se. Der er en tur. Men i hvert fald skal være der om 19 timer. Og vi er der om fame, så må det ikke det kommer til at gå. Så kører vi forbi Liège. Eller hvordan det nu skal udtales. Så vi tager lige nu par duer på. Jeg har også lige haft fuld ud flyve dagen. Og der opdagede jeg faktisk, at flakse min grønne hundunderlag. Den fløj faktisk ikke så langt, som den plejer, og var faktisk på en måde tam. Og det er faktisk noget, hun ikke plejer at være, fordi hun plejer gerne at kunne bide under op i fingre og sådan noget der. Men det gjorde hun faktisk ikke i dag, så jeg tror også, hun er lidt påvirket af varmen. Men selve flakse, han var lige så livlig. Som han som regel plejer at være. Og 85, det er også fejlkræster på lastbiler. Men så lige nu, der sidder de sådan og slapper af ind i burt med ryggen til tv'en og sidder og pusser hinandens fjer og det. Så for om du lige kan høre lidt små pip lidt en gang imellem, det skader nok ikke lige så meget i dag. Men jeg synes lige, at det er måske nok lidt sent, at jeg lige optager afsnit 3, fordi det er nu så ikke... Men ellers så må videoerne jo bare komme, som de kommer, fordi at hvis folk ser, fordi de folk, der så eventuelt tjekker min kanal dagligt, ja, de opdager så, når der er en ny video, så lidt af hvert, så det skal nok komme til at gå. Men jeg købte jo også Scania Truck Driving Simulator, The Game. Jeg synes, det er lidt latterligt, at de vælger at kalde det The Game, fordi når der ikke har været nogen film i forvejen. Men den har også samme grafik og samme styring. Dog er der lidt ændringer med selve knapperne, men der har man også med, at man kan samle Scania-mærker, og man kan køre på forskellige farlige veje, som faktisk kunne være ret sjovt at lave videoer med. Og man kan så også køre sådan en form af ind i sådan en stor by eller en anden stor kort, hvor man så skal hente og hente en trailer, og så skal man køre den hen til et andet sted og sådan noget der. Det er faktisk også til mig interessant, så jeg har planer om, at på et tidspunkt jeg så lige skal have lavet nogle videoer med det. Men det bliver nok måske en smule lidt det samme som det, du sidder og ser her. Måske bare afstanden, måske så bare kortere. Og så er det så af fodgængere og sådan noget det også, altså det er det så også i det her spil. Dog er det ikke så tit, man lige ser en fodgænger, og så er det måske et enkelt eller to på et fortorv, man lige ser det, og så ser man en enkelt cyklist ude på en cykelsti. Så det er ikke så stor stil, som man burde forvente. Men det kan jo også sagtens være, at det er måske noget, der kommer.
Men altså, men så igen, så har det her firma jo også altid næsten sørget for, at spillene jo stort set kan køre på, kan køre på alle slags computere. Hvor, der må man kun køre 70 her. Altså dog er det jo mange gange, at spillene dog eventuelt har krævet OpenGL som grafikkort driver. Fordi at jeg synes altså, jeg synes også nogle gange, at spillene, når de kører i OpenGL, så kører de faktisk en smule bedre end DirectX. Men altså, sådan var det i hvert fald førhen, men i dag er det også kommet et par andre parametre ind til selve grafikkortene, som det ikke var førhen. For eksempel shader og det der, som Nvidia har, det der physics. Det er også to nye elementer, jeg ikke lige er så klog på, men jeg kan i hvert fald se, at det grafikkort, jeg har, det der GeForce GT 530, ja, GT 530, den har selvfølgelig en del begrænsninger med, hvad den kan klare med shader og i hvert fald physics. Så der er jo nogle spil, som også stadigvæk ser flot ud, selvom man ikke har physics aktiveret. For eksempel Batman Arkham Asylum, den ser også fantastisk godt ud og kører rimelig smooth og alt det der. Men hvis man så aktiverer physics, så kan du eddermame tro, at den simpelthen bare hakker og hugger, og jeg ved ikke hvad. Så at, det har jo så temmelig meget at sige. Men jeg skal have købt mig et andet grafikkort på et tidspunkt, men det jeg har gået og sukket efter længe, det laver sgu sjovt nok ikke rigtig mere, fordi det kan rigtig købes nogle steder. Altså det der Asus GTX 550, så der skal jeg jo så op og have købt 560'eren. Men altså det er jo så også til gengæld også, 3-4 gange bedre end selve det kort jeg har nu. Så det bliver også spændende at se, hvornår jeg så lige kommer i gang med det. Og lige småkræg, gider I lige? Far han arbejder. Ja. Lige præcis. Han underholder kongeriget i Danmark, så knyt. Kold elly. Ja. Jamen altså, nu er de også begyndt at sidde og pipe en smule med. Men vi skal altså ned og have kørt den her last her færdig her engang. Der er altså en pæn lang tur. Gider I lige? Jeg skal vel ikke plukke jeres 4 igen, hvad? Nå. Jeg mente nok, 90, det er sgu lige lovet mig. Sådan der. Og du holder bare. Altså, gider I lige, passe? Altså, Pipans, gider jo lige at flette næbel, hva'? Du kan da bare lige lade flakse være. Ja, du kan. I kan snakke, når jeg er færdig. Altså, det er utrolig mange gange, at de også ligesom lige vil snakke med, men nu er det jo sådan set også selskab fugle, jo, så de skal også lige have lidt selskab. De har måske ikke fløjt nok i dag, åbenbart. Gider I lige? Ja. Så lad være med at kigge for nærmet på mig. Ja, jeg havde advaret dig. Og jeg har masser af gaffa. Og jeg er ekspert i at bruge gaffa. Det skabte ro. En eller anden dag er jeg vel egentlig også nødt til at gå alvor af mine trusler for lige at markere og sige, at det er ikke kun det er altså ikke kun sjov. Jeg har faktisk tænkt på, hvor mange fjer en fugl i det taget har. Er der hovedet nogen, der har for eksempel plukket en høne og talt, hvor mange fjer der er? Kan jeg vide, hvor mange fjer en undulat har? Jeg ved det faktisk ikke, men der er kun én måde, vi nu er det på. I graflakse. Jeg hader de her små snævre her, fordi når man spiller på tastatur, så har man lige en millimeter eller to af selve styringen, der er ikke lige fremme at decideret i selve centrum. Og tager man og sætter sensitiviteten ned, så tager den nogle herre gårdsving, når man drejer over det. Så det er nogle gange lidt svært at lige holde den lige på vejen, men det er, hvis man lige kommer til at ramme sweet spottet, så kører det jo ganske udmærket.
Så er det også derfor, du kan se, at sådan lige sådan en millimeter eller to lige svejer lidt frem og tilbage. Men sådan har det altid været. Og så skal vi se her. Det er jo nå, så kører vi igennem Belgien. Hvad sker der, hvis jeg bare jord lige igennem? Jeg tager sæt. Stop. Nå, okay. Satans. For sat. Nå, så ved du i hvert fald det. Du kan... Gider I lige? Den fik der temmelig meget skade alligevel. Gider I lige falde lidt til ro, var? Far, han arbejder. Jeg kunne desværre ikke nå at stoppe, men jeg kørte så også alt for hurtigt. Men så fik vi da i hvert fald lært, at det kan man ikke, om man så kun får skade på det. Så det skal vi så også lige have repareret i næste afsnit, fordi nu kører jeg bare lige ned og afleverer traileren. Eller når nej, det er jo så ikke min lastbil, så kan jeg jo være hamrende ligeglad. Det tror jeg rent faktisk bare, jeg vil til at være her. Så længe styretøjet ikke er i stykker. Men hvor var det sådan, vi lige kom fra? Jo, det var bestilling, det der med det grafikkort, ikke? Så det skal jeg have købt nu her engang i det nye år. Der skal jeg også lige have købt et nyt grafikkort. Sådan så, at jeg i hvert fald også kan spille de her spil med på selve ultragrafik. Fordi det kan mit grafikkort ikke klare. Det kan sagtens suge på høj. Men altså, på selve Ultra, der kører det som om, at det kører en smule i slow motion. Og det er ikke altid lige godt. Men ellers i hvert fald... skal lige passe på her, skal se her. Okay. Yes. For satan, den er altså lang tid med brems, den her. Hvor mange tons kører jeg med? Kun 21. Det skal da lige være en smule opmærksom på nu her. Men altså, nu har jeg heller ikke lige spillet så meget nu her i dag. Og jeg er måske heller ikke lige helt så koncentreret. Og hvad skal vi så? Vi skal så herover. Sådan der. Det ser fint ud. Så tager du lige... Kæft, du drejer langsomt dig. Og så skal jeg selvfølgelig også begynde at regne også. Det kan da næsten ikke blive bedre, mand. Og vi har alligevel lang vej hjem endnu. Men jeg får lige se, hvornår det her... Altså, jeg tror ikke rigtigt, det her gameplay, det når at komme op samme dag, som jeg lige... Så bremstår. Sådan der. Så kører vi lige. Jeg kan bare rigtig lide, at den har den der lange bremslængde der, så det skal jeg lige prøve at have fundet ud af til næste gang. Eller i hvert fald, når jeg lige har fået lavet den her last her. For jeg synes lige, den er mistænkeligt lang, synes jeg. Men nu har jeg så også lige fået en skade, men den havde også lang bremslængde før. Og nu er det her sådan en vej, så hvad er det, 60 eller 70, jeg må køre? Så har vi lige det lange lys. Jeg skal måske blive ned, når jeg kommer modkørende. Jeg dropper sgu det langt lys lige nu. 70, nu må være rigeligt. Og så kører vi garantiser på de små veje hele vejen. Det er også noget her, jeg godt kan lide, når jeg så ligger om aftenen, når jeg sidder og slapper af, og så er jeg så streamer de radio, man kan via spil, hvor man så bare ligger og hører country, og hvor man bare ligger og kører. Det er faktisk temmelig fedt. Det må jeg simpelthen nok indrømme. Men det er jo så den type, jeg jo er, fordi jeg kan faktisk godt lide country, og når man så kombinerer det med lastbiler, så bliver det rammer bedre. Så skal jeg jo lige huske, at jeg snart skal hernede. Skal se, det er ikke så langt til endnu. Der er lige stedet vej. Så skal vi lige have drejet.
ellers så er jeg stadigvæk utrolig glad for, så glad for det her spil. Se, nu skal jeg passe på, med at køre forstærket, når har den lidt lang bremsning der. Det ser ud til at være fint. Skulle jeg egentlig til Paris, eller hvad? Hvor sagde jeg? Jo, jeg skulle til Paris. Eller Lutetia, som den også hed på latin engang. Var det Lutetia eller Lutetia? Faktisk også et ret kønt navn for en by, faktisk. Og der er faktisk temmelig mange navne og ord på latin, der faktisk lyder kanon godt. For eksempel ordsprog. Det ordsprog, det her, uterim dum metua. Det kan jeg faktisk ikke huske, om det var Cæsar, der rent faktisk sagde det. Men den synes jeg, altså, det betyder jo simpelthen bare at lade dem frygte, når blot de hader. Eller lad dem blot hade, når blot de frygter. Men jeg synes, det ordsprog, det lyder så utrolig godt. Og så ligger vi her i Triller 70, men der er alligevel... der er kun cirka en time til, jeg skal være der, og der er kun 78 km. Så vi når nok alligevel at komme i mål, så jeg ved ikke lige, hvor lang den her video, den så bliver, men... Der var alligevel et par enkelte uheld, sådan lidt af vejen, men nu har jeg ikke lige været helt koncentreret i dag. Men ret sagt, jeg ved ikke lige, hvad det er, fordi normalt så plejer jeg altid kun at køre med blokvogn, så det burde ikke være noget problem, men... Det er jo så nok varmen, der påvirker mig. Fuck, man! Hvor satan kom den fra? Slukket motoren. Okay. Fuck, man, det er... Gik der hele mok, det der, man. Det er første gang, jeg har fået en skade på en last. Men altså, okay, jeg kan jo heller ikke køre perfekt hver gang, og i dag er jeg måske heller ikke lige særlig fokuseret. Men den skal alligevel køres hjem, skal den. Vi ved ikke, om vi skal skide på fartbøder, men så igen, ikke den her Volvo her, den lyder meget godt, når man kører, ikke? Og jeg kan godt lide det store spejl øverst. Men det er bare det, jeg synes bare, den har lidt for lang bremslængde i forhold til den Scania, jeg plejer at køre med. Og jeg synes, det er noget, der altid irriterer mig, det her spil. Ja, hver gang det regner, så er der tåge. Det er jo simpelthen utroligt. De kunne da sådan set godt have delt det op. Og for eksempel have sagt, jamen altså, nu er det tåge. Eller nu regner det. Og så til at prøve at blande det lidt. Fordi det er træls, det skal være tåge hver gang. Og det er det altså ikke kommet virkelig, og så meget regner det skulle jeg tage heller ikke. Men prøv lige at lægge mærke til, hvis du eventuelt har set så langt her. Prøv lige at lægge mærke til på siden, hvordan vanddrupperne de bevæger sig hen af selve frontvinduet. Det er faktisk temmelig fedt, faktisk. Og det gør den faktisk også heroppe på den anden side også. Så det synes jeg, det er altså også en ret fed detalje. Men jeg glæder mig i hvert fald til at se spillet, til jeg en dag får købt et bedre grafikkort, end jeg har nu. Og Pipans, du tager lige og knytter en gang, gør. Sagde jeg ikke, du skulle knytte? Det er dig, Flakse. Ja, men så skal du bare flette næbe, skal du. Du skal ikke sætte det. Det er sgu Pipans. Du tager bare gemmer dig bag ved Flakse, hva'? Ja, du kraftig med lille kyllinger, du. Ja. Jeg burde plukke din fjer, og så se, hvor længe det tager, før de vokser ud igen. Jeg skal nok tage billedet af, hvordan du så ud, før du bliver plukket. Ja. Lige præcis, ikke? Nu er der jo ved at være en gammel hund.
Ja, fordi altså, jeg har simpelthen sagt til mig selv, at altså, min fugle, de fylder over samme dag som mig. Altså, det er så nu her på fredag, jeg så fylder 37. Så jeg bliver en meget, meget gammel mand snart. Og der kan man sige, at selve Pip Hans, han er faktisk fra sommeren før 2004. Så han må også efterhånden ved at være omkring 9 år gammel, og selve Flakse, hun er omkring 4 år nu, omkring 4 år nu. Så at hun er faktisk også ved at være, hun er heller ikke nogen ungfugl længere. Vel, her jeg snakker om dig, Flakse, ikke? Pipas, så tager vi lige knytter. Kør nu, mand. Det er også ret ondt at stå der blik med lyset, hvis man nu havde epilepsi. Det må man rent faktisk heller ikke, sådan rent logisk. Se, så er spørgsmålet så også bare, om jeg så skal lige ud længere frem, eller hvad jeg skal. Og man må stadig kun køre 50, og jeg kører 53. Ej, jeg skal se, om drejer, så skal vi lige herover. Men der kunne jeg faktisk godt have ønsket mange gange, at i de spillene, at de så laver, at der er to forskellige indstillinger på de vinduesviskere. For det mener jeg faktisk, jeg har spillet en nationalsimulator, der havde knyt. Hvor de faktisk havde to forskellige indstillinger, hvor de havde sådan helt normal her, og så havde de en sådan virkelig hende, som lige gik op en gang imellem. Fordi det kunne man faktisk godt bruge det. Så det kunne man faktisk godt bruge mange gange. Når der for eksempel lige det der med, at når det er ved og sådan lige holde op med at regne, så er det meget rart, at man lige kunne slå den langsomt mere til. Nu er vi heldigvis også snart fremme. Ja. Så kører. Kan jeg sgu da godt mærke, det er ved at være en smule varm, selvom jeg faktisk har blæseren tændt. Men nu er vi så heldigvis i mål nu. Det er jo de skader, jeg gør vel garantiset. Det bliver vel garantiset trukket frem i hyre. Sådan. Godt arbejde. Hvorfor skal jeg betale for de skader? Det er jo ikke min bil. Nå, men så bliver vi da i hvert fald level 3. Det var jo altid noget. Og vi tager sgu bare her med skrøbelig. Sådan der. Og så tager vi lige op og saver her en gang. Buff, så har vi saver. Sådan der. Og så vil jeg sige rigtig, rigtig mange tak for, at du har valgt at kigge med, og håber, at du var underholdt hele vejen. Hej hej!